Blandt det mest populære på radio og tv i det sydafrikanske land Malawi er nogle ugentlige programmer, som tager endog særdeles følsomme emner op til fri debat. Det drejer sig om landets kultur, folks indgroede fordomme, traditionel seksuel adfærd og spredningen af HIV/AIDS. Radio station, BFM. De røde lamper blinker konstant i telefonbordet, mens Let's Talk er i luften. Hele Malawi kan lytte med til det populære program, som har til formål at forebygge spredningen af HIV og AIDS. Ugens emne på Let's Talk beskæftiger sig med utroskab. Hvad gør en mand eller en kvinde, hvis ægtefællen har andre partnere og udsætter begge for smitte? I studiet er en kvindelig ekspert fra erhvervslivets kampagne mod HIV/AIDS. Folk ringer både for at spørge og kommentere. Hallo? De foreslåede løsninger på problemet drejer sig om, at kvinderne skal tage sig bedre af deres mænd, at mændene skal give konen gaver, at mænd skal holde op med at gå i byen og drikke, at leve med problemet, men bruge kondomer, at tale om det, at gå sin vej, at lave gode middage eller at tro på Gud og kærligheden. Den usædvanligt kreative og folkekære drivkraft bag de populære radio- og tv-programmer er Adras Michael Usi, der med sin indsats ønsker at fremprovokere debat i Malawi, hvor mediedebat har været nærmest ukendt. Jeg spørger ham, om det ikke vil være lettere bare at fortælle folk, hvad de skal gøre, når det drejer sig om HIV/AIDS. Well, that one is easier to actually go on radio or TV and just tell people not what to do. But this does not ensure acceptance of the messages. Ja, det ville være lettere, men det sikrer ikke accept af budskabet eller forslagene. Let's Talk er interaktivt. Programmet er magen til vores landsbydialoger, hvor vi laver fokusgruppe-diskussioner. Landsbyboerne ser på emnet fra deres vinkel af, og som udenforstående tænker vi anderledes. Gennem dialogen opstår der gensidig forståelse. Det er ikke fordømmende og skaber respekt. It is not judgmental. It is a kind of respecting each other's views. But at the end of the day, you have to sieve the opinions through what is the reality. I sidste ende filtreres holdningerne gennem deres virkelighed, hvor folk dør af AIDS omkring dem. Fællesnævneren for os er, at folk dør af AIDS. Sygdommen giver ubeskrivelige lidelser. Det er der, vi mødes. Vi giver en stemme til de tavse. Det er et program, der skaber holdninger. So there is a common denominator, and that's to say HIV/AIDS kills. HIV/AIDS is giving people untold misery. So that's our common denominator, and that's where we meet. So it is giving a voice to the voiceless in a way. It's an advocacy program. I et land, hvor debat af politiske grunde har været undertrykt, møder programmet et yderst aktivt publikum, som beder redaktionen tage emner op. Gennem lyttere og seere i fjerne egne af Malawi hører de om nærmest ukendte traditioner, som er med til at sprede HIV og AIDS. Blandt dem er en uhyggelig seksuel tradition i Gudawangu-sekten, som danser med masker for ansigtet og slår sig ned på gravpladser. What we have heard, what we have been taught, is that they do have days that they commemorate or remember the deceased. So what they would do, they would look for a woman related to the deceased. Vi hørte af denne sekt, når de skulle mindes en afdød, vi finde en kvindelig slægtning til vedkommende. De vil fange hende, og 5-10 af dem vil så gruppevoldtage hende på gravpladsen. Det anses ikke helt for voldtægt, fordi det er acceptabelt efter visse traditioner. I visited the area, I talked to a cross-section of people, and established that this is true. We have not addressed the issue as of now. Jeg besøgte området, talte med mange og fandt ud af, at det var sandt, at dette foregår. Vi har ikke taget problemet op endnu, men vi har opdaget det, vi har taget det op med lokale, og nu må vi se, hvordan det kan blive stoppet.
can be curbed. So this is just Vi er yderst forsigtige, når vi skal have den slags på radio eller tv, eller i landsbydialog. Først får vi godkendelse fra de traditionelle ledere i området. Kontroversielle emner som for eksempel disse gruppevoldtægter har kun mening i enkelte små traditionelle samfund og skal løses lokalt. Når befolkningen har accepteret forandring, så kan de komme på radio og tv og fortælle om det. Sådan gør vi tingene. When it is adopted, the change has been adopted, you bring them on TV or radio, then they will say, and whoever is practicing that, so, oh, our friends are changing. This is the way we do it. Takulandana tu program ya tu program ije timaita kulijana nzanga muli mu studio muno. Ndiye mukati mukalandira bwanja nzangawa. TV-programmet Let's Talk går senere samme dag i luften med et oplagt publikum, en kendt vært og en ekspert i studiet, og som altid åbne telefoner. Dagens emne er en landlig tradition kaldet Nzadi. Hvis en kvinde får et barn uden for ægteskabet, kaldet et barn fra bushen, hyrer forældrene 6 måneder efter fødslen en stor mand, som skal sove med kvinden en tid, for at sikre sig, at babyen bliver sund, stor og stærk. Det er ligesom, at en mand i huset sikrer barnets fremtid. Da manden er fremmed og bliver betalt for sine seksuelle ydelser, er der risiko for spredning af HIV/AIDS. Der er delte meninger om Nzadi. Traditionen bør ophøre, siger nogle. Andre mener, det er ok, hvis manden bruger kondom. Andre, at kvinden selv skal have lov til at vælge sin partner. Flere mener, at traditionen er vigtig for barnets skyld, men at forældrene skal have manden HIV-testet først. Kun hvis han er negativ, må han sove med datteren. Debatten bølger i studiet og via telefonen, og samtidig gør Adra fremskridt i sit projekt om at ændre folks adfærd i Malawi, hvis adfærden er med til at sprede HIV og AIDS.